Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I går var jeg til hesterytter, og jeg købte en masse ting, og jeg vil vise dem til jer nu. I skal ikke lige tage af mit blå øje, det er på grund af, at jeg faldt af. Og jeg håber, I vil nyde videoen og nyde at se alle de ting, jeg har købt. Og så siger jeg farvel for nu af, fordi I kommer ikke til at se mig mere.